Resultatet foran den af Josefine Grøn og Vendetta blev 0, fejletiden 52,33. Så er der givet startsignal til start nummer 5. Christa Ledsgaard på Cayenne S, og derefter det start nummer 6. Nina Rosenhøj på Hugo Zeeland, og start nummer 7. Josefine Fontanay og Sauer må holde klar på banen. Start nummer 8. Det er Mette Gier Larsen på Nørrebølle Højs Allé, holder klar på op.